Kan du holde på en hemmelighed? Fortæl alt til mig. Jamen, hvad er der? Kan du huske fredags, da jeg skulle hjem fra dig? Der stod en mærkelig mand ved busstoppestedet. Han fulgte efter mig. Hvad gjorde han? Han fandt i mig, og der var bare ikke noget, jeg kunne gøre. Hvad snakker I om? Ikke noget. Er du med en? Nej, jeg bliver bare her. Hvad er det, du ikke kan fortælle? Ikke noget? Der må være noget, som vi kan fortælle noget. Se det nu! Der er ikke noget. Jo, det er der jo! Hvad er det, hun ikke må fortælle? Hvad er det? Hun er blevet voldtaget!